Hallo og velkommen til camp. Vi vil starte med at fortælle jer noget om sætningsanalyse og grammatik i tysk. Hvordan det fungerer. Vi tænker, at det er grundlaget for, at I ligesom kan få en god camp, så I kan lære mere om tysk. Fordi det er vigtigt, at grammatik er på plads, så man kan udvide mere. Ja, nogle af de ting, vi vil komme ind på, er blandt andet sætningsanalyser, de 3 forskellige sætningsled og de 3 grundmodeller. Yes, og det første, vi gerne vil fortælle jer om, det er det tyske kasusystem og sætningsanalyse. Og så sådan lidt spørgsmål, der præger det hele, som er, hvorfor er det vigtigt at kunne analysere en sætning, inden den oversættes. Yes. Og sætningsanalyse på dansk. Når man lærer et sprog, så er det vigtigt at kende dets syntaks. Og man kan sige, når man beskriver en sætning, så kan man gøre det på 2 måder. Syntaktisk eller morfologisk. For eksempel en sætning, der hedder Rose elsker øl. Så syntaktisk, så Rose og elsker og øl, det er et led. Så det i sætningen vil det være sætningsled som altså verballed eller genstandsled. Hvorimod morfologisk er ord, så elsker vil man sige, okay, det er et verbum, eller det er en, et genstand, eller altså i stedet for det der forskellen på det. Og når vi meddeler til hinanden, enten via tekst eller tale, som brug for at angive den handling, der er tale om, hvem der udfører handlingen, genstand for handlingen, eller sådan hvem og hvad handlingen retter sig mod, hvem handlingen går ud over, tid, sted, årsag, hensigt, måde eller omfang for handlingen. Og så har vi lavet et eksempel, som for eksempel Nana gav Rose et kram tidligere, og Nana så 2, altså det vedkommende, der udfører handlingen, og gav jeg 1, altså det er den handling, der er udenfor, altså at give. Rose er 4, fordi altså handling går ud over hende, det er hende, der får et kram. Kram er så 3, for det er genstand for handlingen, og 5, det er tidligere, det vil sige, altså det angiver noget om tiden. Og så bare lige kort, hvad syntaks er. Syntaks er græsk og betyder sammensætning. Syntaksen beskriver, hvordan ord eller ordgrupper led forbindes til en sætning, og hvordan sætninger forbindes til sammenhængende tekst. Yes. Og så lige noget om sætningens kerne. Og sætningens vigtigste led, altså kernen, det kaldes verballed, som angiver en handling. For eksempel at løbe. Så dette led, der knytter sig et subjekt, der fortæller, hvem der handler. For eksempel, Nana drikker Pepsi Max. Så for at finde verballed ved sætningen, så vil man spørge, hvad sker der? Og der er så nogen, der drikker. Og for at finde subjektet, så spørger man, hvem hvad forestiller sig handling. Og her er det sådan, Nana. Ja, og forbindelsen mellem verballed og subjektet, det kaldes nexus, som betyder forbindelse og sammenflytning. På dansk har det ikke så stor betydning, men på tysk vil man sige, så bøjer verbet sig efter, hvilken person det er. Det er derfor, det er vigtigt at kunne skelne mellem det. Og så sætningens byggeklodser. Der er en oversigt over mulige sætningsled og sådan ordklasser, som det enkelte led typisk skal bestå af. Og det er meget, altså, det er bare sådan det basic, fordi der er mere på, men lige i starten er det vigtigt, at man bare har styr på det helt grundlæggende. Så det er lidt en led, ordklasse for eksempel. For eksempel verbaled, og ordklasser så verber, for eksempel spiser, altså han spiser, eller hun løber, eller hun danser. Og så er der subjekt, som kan være substantiver, det vil sige, drengen spiser, pigen spiser, eller det kan være pronomier, som han spiser, hun spiser. Og så er der direkte objekt, som igen substantiver, han spiser is, altså is, det er substantiv. Pronomier, han spiser den. Yes. Og så det tyske kasusystem. Når man analyserer en sætning på tysk, så kan man overordnet have fokus på kasus, genus og numerus. Og genus, det angiver substantivet køn, altså om det er hunkøn eller hankøn, for eksempel der Bug, das Mädchen, die Familie. Og numerus angiver, om der taler om flertal eller ental, altså die Bücher, der Bug. Ich kaufe einen Buch, wir kaufen die Bücher. Og så i kasus, så skiller man mellem 4 tilfælde. Nominativ, akkusativ, genitiv og dativ. Og sådan en kasus, det er ligesom en kode, man gerne vil knække, når man skal begå sig med tysk grammatik og sprog at gøre. Og sige, det tager udgangspunkt i 4 bøjningsformer. Der er nominativ, som for eksempel grundled, det er Junge, eller omsatsled til grundled er ist der Junge.
Og så er der akkusativ, som genstandsled. Sige, det er en lærer, eller omsorgsled til genstandsled. Iknante i en det er en lærer. Og så er der nogle visse forholdsord, men det bekymrer vi sig ikke om lige nu her, fordi det er forholdsvis det er for svært. Og så er der genitiv, som altså er ejefald, tikatse, der dame. Og så er der dativ, som er hensynsled, i gibe dem lærer en bog. Og musikalsystemet er vigtigt at bruge, når man skal oversætte en dansk sætning til tysk, fordi ved man analyserer den danske sætning inden oversættelsen, så finder man ligesom ud af, hvilke kasusledende i sætningen har, og det har betydning for blandt andet det bestemte kendeord, endelser på adjektiver. Og så har jeg lige et eksempel. For eksempel, Anja giver ham en bog, og så ved vi, at Anja er subjektet, giver er verballedet, ham er indirekte objekt, og en bog er direkte objekt. Og så ved man så, at for eksempel det hedder Anja gibt ihm einen Buch, fordi gibt, det fører tilbage til Anja, som er tredje person ental. Og så ihm, det kan man sige, det er et hensynsled, og så kan man se, det er dativ, og så kan man finde bøjningen, som så vil hedde ihm, og så einen Buch, som er direkte objekt, det vil sige et genstandsled. Så kan man også gå ind, når man ved, at Buch er hankøn, og gå ind og aflæse, at det så hedder einen Buch. Ja, og så vil vi se på de forskellige sætningsled. Og her er der, ja, vi nævner både de latinske og de danske betegnelser for de forskellige ord. Ja, de forskellige sætningsled er dem, jeg har skrevet op her. Fordi når man skal analysere en sætning, så er der ligesom en bestemt rækkefølge, man skal gå igennem. Så der er ligesom en opskrift, man altid skal følge. Og det første er verballed, så er det subjekt, så er det direkte objekt, så er det indirekte, subjektsprædikat og verbialled og præpositionsforbindelser. Så det første, det er verballed, også kaldt udsagnsled. Og det er det allerførste, man finder, når man skal analysere en sætning. En måde at finde det på, det er ved at sætte jeg foran det. For eksempel, som står her noget køber, så hvem køber, det gør jeg. Eller i sætningen af det danske sprog er i udvikling, så kan man sige, jeg er i udvikling. Ja, nogle gange kan der blive forekomme flere verballed i en sætning. Så på den måde er det vigtigt, at man stadig husker at få dem alle med, og man ikke bare tager det første. Ja, man markerer altid verballedet med en bolle. Og så et eksempel er, jeg køber en blomst til min veninde, og jeg har købt en blomst til min veninde. Ja, det andet man finder, det er så subjektet, også kaldt grundled. Når man har fundet verballedet som det første man gør, så kan man bagefter finde subjektet. Fordi man kan nemlig tage verballedet og så spørge, hvem gør hvad. Hvis for eksempel er pigen danser, så hvem danser? Subjektet markeres altid med et kryds. Og igen, det samme eksempel. Køber er verballedet. Hvem køber? Det gør jeg. Så det næste man finder, det er det direkte objekt, også kaldet genstandsled. Fordi når man har fundet subjektet og verballedet, så skal man nemlig finde det direkte objekt. Og det finder man ved at spørge, hvad? For eksempel sætningen igen. Altså, jeg køber. Hvem køber? Det gør jeg. Hvad køber jeg? Jeg køber en blomst. Og det markerer man så med en trekant, når man har fundet det. Efter det, når man har så fundet det direkte objekt, så kan man lede efter det indirekte objekt, også kaldt hensynsled. Og det finder man ved at spørge, til hvem er det købt? For eksempel en sammensætning, jeg køber en blomst. Til hvem køber jeg en blomst til? Det er til min veninde. Og så når man finder det, så kan man markere det med en lille kasse. Ja, subjektsprædikat, det er lidt sværere. Det bliver også kaldt omsagsled til grundled. Og der er kun bestemte verber på dansk og tysk, som kan være et subjektsprædikat. Det er blandt andet være, sein, blive, werden, bleiben. Det er, at når man ligesom kan sætte et lig med tegn mellem, mellem den, der gør noget, og hvad personen er, for eksempel. Hvis der er et af disse verber, som jeg lige har nævnt i sætningen, så kan man spørge, hvad er.
For eksempel, mit eksempel hernede, sætningen, hun er prinsessen, så er det pigen, hun er lige med prinsessen. Så man kan sætte et lille lige med tegn imellem de to ord. Derfor er prinsessen et subjektsprædikat. Fordi det er, altså prinsessen er hende, og hun er prinsessen. Der er ikke nogen forskel på de to. Og så en lille fun fact. Der kan aldrig være både direkte objekt og subjektsprædikat i en sætning. Ja. Og så det næste er adverbialled, også kaldt biled. Og adverbialled, det er stort set bare alle de led, vi ikke allerede har analyseret. Det er for eksempel ting, der kan angive tid, sted, årsag og måde. Så det, ja, det er stort set bare resten i sætningen. Og så eksemplet er, på grund af sygdom ligger han træt i sin seng hver dag. Hvor sygdommen, på grund af sygdommen, det er årsagen til, at han ikke er der. Og hvor ligger han henne? Han ligger i sin seng, det er stedet. Og han ligger træt i sin seng, så det er måden, han ligger på i sin seng. Og tiden, det er hver dag. Så. Og så er der sidste er præpositionsforbindelser, også kaldet forholdsordsforbindelser. Og ja, præpositionsforbindelser, det er en helt speciel gruppe af adverbialled. Og det er ord som, jeg har skrevet her, på, i, under, ved osv. Og det, når man finder en sætning, markerer man det ved en bølge. Ja, et eksempel er, jeg køber en blomst til min veninde på havnen. Det er, hvorhen køber du den på havnen. Ja, og så en fun fact, en rigtig god huskeregelse, det er ved at tænke på det som en kasse, hvis man kan sige på kassen, i kassen, under kassen, ved kassen. Så det er en præpositionsforbindelse. Ja, og så har vi den sidste ting, vi vil gennemgå, som er de 3 grundmodeller. Og så igen, hvorfor det er vigtigt at kende de 3 grundmodeller. Ja, de 3 grundmodeller, der er den mest almindelige model, der består af et verballed, subjekt og direkte objekt, for eksempel, Anja spiser kage. Så er der den næsthyppigste model, bestående af et verballed, subjekt og subjektsprædikat, for eksempel, hun er sød. Og så er der den mindst hyppige grundmodel, bestående af verballed og subjekt, Anja løber. Og så den mest almindelige model, den har nogle varianter, som kan hedde, i stedet for den første, så kan den hedde verballed, subjekt, direkte objekt, indirekte objekt. Eller det kan hedde verballed, subjekt, direkte objekt og objeksprædikat. Og det er kun den mest almindelige, fordi den har selvfølgelig flere led, hvorimod de andre 2, de er bare sig selv. For eksempel det med subjektsprædikat, fordi der kan jo kun være subjektsprædikat. Der kan ikke være genstandsled i den sætning. Ja, og den mindst hyppige, det er jo kun verballed subjekt, så den kan man heller ikke variere på andre måder. Så det er primært det er primært den almindelige, man forholder sig til, når man kigger på grundmodellerne. Ja, og så kan man sige, når man tager udgangspunkt på en grundmodel, så kan man jo se, hvilken sætningsled der er, og derved kan man analysere sætningen. Ja, og så kan man derved sige, at de 3 grundmodeller er vigtige at kende til, for det er de grundlæggende modeller for sætningsopbygning, og man skal kende modellerne for at kunne skelne imellem forskellige sætningsled og hvilken betydning de har. Ja, så det var vores lille foredrag. Jeg håber, I har fået noget ud af det og har nydt det. Så håber vi, I kommer til at nyde camp og får det rigtig hyggeligt her. Ja, og hvis I har nogle spørgsmål, så kan I finde os på de mail, der står her. Og ja, så ellers bare auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen.